Giv mig lidt fantasi, lidt jeg kan kigge på. Det er blevet tid til sommerens anden udgave af Vinduesviskeren 3.dk og Brøndby Lyds ugentlige program, hvor vi følger jer igennem det her sommertransfervindue, og indtil videre er det jo rimelig stille og roligt. I dag, Kasper Federspæk, der skal vi mest tale om spillere ud af Brøndby. Ja, og jeg føler lidt lige hvis i forhold til vinduesviskeren, at vi har pudset den samme rode igen og igen og igen, og der snart ikke mere pus, fordi det har godt nok været et stille vindue indtil videre i forhold til i hvert fald rygter på den indgående side. Men vi holder ud, og vi kommer til at lave de her programmer en gang om ugen, hele transfervinduet, og vi slutter det af med et brag af en fest og et show på Deadline Day, men det kommer der mere info om, ud om snart. Det kan vi gøre sammen med vores partnere her på Vinduesviskeren, som er Magdal Glas og Byg. Og det er jo meget sjovt, fordi Vinduesviskeren, ikke? Og Formatbiografer, som også er dem, der kommer til at lægge venue til vores Deadline Day show. Så når vejret det er skøjet hjemme i Danmark, så må de Formatbiografer se nogle gode film. Det er altså en virkelig fed biograf, den ikke ude i Ballerup. Så Kasper, jeg har jo lovet at sende dig og ungerne afsted. Ja, det er valget. Det tænker jeg, det bliver enten en Toy Story, eller var det Buzz Lightyear-film, eller en Sonic-film, var umiddelbart det, som børnene til min kone, til min store, ikke så stor overraskelse, men så var det det, der var umiddelbart var på tapetet. Jeg skal lige skynde mig at sige, at hvis det larmer lidt her, hvor jeg sidder, så er det fordi, jeg sidder i Rostock nede på den første og bedste café, jeg lige kunne finde, hvor der var internet, og hvor jeg måtte sidde. Så her sidder jeg. Jeg har lige været over at tale med Mathias Kvistgaard og Anne Slimane. Og faktisk, Kasper, kan vi jo måske lige starte med Slimane, fordi han har jo 2 år tilbage sin kontrakt med Brøndby. Carsten Jensen, han lagde på ingen måde skjul på, at han gerne vil forlænge med Anis. Hvad tænker du egentlig om hele Anis situation i forhold til, at han er 2 år tilbage, hvis man skal sælge ham? Skal det så være nu, hvis han ikke vil forlænge, eller hvad tænker du egentlig om det? Nej, men jeg tænker, at han er solgt seneste vinter efter VM. Jeg kan godt forstå Brøndbys og CV's ønske om at forlænge. Men jeg tror, det er omsonst, fordi jeg tror virkelig, at han er væk inden for et år. Også inden for et halvt år måske efter VM. Det vil overraske mig meget, hvis ikke man kapitaliseret på, på den landsholdsstatus, han har som tunesisk landsholdsspiller og solgt ham. Tror du, en kontraktforlængelse kunne komme i spil i Brøndby? Ja, men så er det mest en belønning til Anis for at være der. Men det vil ikke, jeg tror ikke på, at det vil ændre det store i forhold til, hvornår han tog ud. Det er ikke noget, der er ikke noget betydning. Alright, nu taler vi så et muligt salg af Slimane på et eller andet tidspunkt i hvert fald. Da svingdøren i Brøndby, det her transfervindue, den er indtil videre kun gået én vej. Skal vi lige starte med Jakvia Singh? Nu råd til Fredericia, og jeg kunne forstå, at der er sådan lidt delte meninger om, om det var godt eller skidt, at han har råd på en permanent aftale. Altså, jeg synes, det er rimeligt, fordi at jeg synes jo, at det er en god transfer for både klub og spiller. Først og fremmest, jamen, hvis du ser frem i tiden, så vil han stå langt ned i hakkeordnen. Du har en Bertram Kvist på vej frem, som kan dække noget af det samme. Så må man også bare sige kvaliteten, og det er ikke fordi det handler om at hænge Jacques Vesing ud overhovedet, men man må også bare sige, at det fortæller også noget om, at destinationen Fredericia, at der ikke stået en hårdt af Superliga-klubber for at samle ham op. Så man må også bare sige, at kvaliteten er, jamen den er ikke til mere lige nu, og hvis man så skal have det lange sigte for øje, jamen så må jeg sige, så giver det jo mere mening at udvikle på dem, der er de generationer yngre, eller de år yngre. Og der må Singh bare se ind i og sige, at han er overhalet nedenom, altså fra masterclass af, og ikke et ondt om det, men han har haft chancen nu for at vise sig frem til træning, og det er jo der, man i virkeligheden kan vurdere rigtig meget, og det er jo der, Niels og trænerteamet har vurderet, og der må bare sige, at de har taget en beslutning, og den synes jeg er ganske logisk, og jeg synes, det er et fint skifte, jeg synes, det er et godt skifte for Singh, han kommer til en i øvrigt veldrevet og velfungerende første divisionsklub, som også kører fuldtid, og som er med i top 6-ræset i første division. I hvert fald har været det stabilt i mange år nu. Ja, skal vi lige have med, altså for Brøndbys vedkommende, så havde Singh et år tilbage af sin kontrakt,
Så man har jo siddet med nogle af de overvejelser, som du er inde på, Kasper, i forhold til, tror man nok på ham til at lege ham ud? For det er jo ikke gratis at lege ham ud, kan man sige, fordi enten så stod du tilbage med en spiller, som kunne gå gratis til sommer, eller så skulle du vælge at forlænge med ham. Men det koster også penge. Altså, så har man nok bare valgt, som du siger, at sætte på nogle andre. Og jeg synes ikke, forlængelse giver mening, fordi hvis man ser på den offensiv pulje, som han skal op imod... Det er en meget stor kaffekop her, undskyld. Hvis man ser på den offensiv pulje, han skal op imod, jamen, så er der nogle konkurrenter, som... Jamen, du har Kvistgaard, Svartov, som er på kontrakter, der løber i 3 år endnu. Du har en Salek, som er 2 år. Det er jo 3 unge spillere, som man kan sige, han skulle ville lægge lidt i pulje med. Og så har du så de øvrige angriber, som også er på længere kontrakt. Det er faktisk kun Hedlund, der er på en kort kontrakt endnu, altså kun har 1 år tilbage. Jamen, hvis man tager det her altså i amerikansk sport, især i NBA og så videre, jamen, så har man opererer jo gerne med det her udtryk med clear the books. Og et eller andet sted, nu ved jeg godt, at det ikke er en enorm løn, Singh han er opbevaret i hvad hedder det, Brøndby, men han siger, at man har ryddet hans løn, man har ryddet hans plads i truppen. Det, hvis man skal være, og man bliver nødt til at se kynisk på det, det var, han var fyldt i truppen nu, og ville have blevet udviklet sig endnu mere til fyldt, og der må jeg sige, der har man ryddet den plads, og man har sendt ham videre til en god destination. Så jeg synes, det er en win-win case. Jeg synes, det er sådan en trans for Brøndby at bruge for, at man også får landet et godt sted til sine almost made talenter, og det er lidt det samme, som jeg håber på for nogle af de øvrige. Det var sådan der ligesom er blevet officielt, så er der nogle ting, som ikke er på plads endnu, men som der bliver skrevet og snakket lidt om. Og hvis vi lige tager endnu en angriber, Andrija Pavlović. nu ser det faktisk ud til, at der er noget i gang. Det var et serbisk medie, der skrev om FK Partizan. BT's transfervinduet har siden også sagt, at Partizan er inde i billedet, og Brøndby er nærmest villig til at give ham gratis væk for at slippe på hans løn. At det er det også den rigtige løsning her. Han har 2 år tilbage. Ja, han har også 2 år tilbage, og ja, altså det er den rigtige løsning, fordi det, som jeg også har, den har været vendt lidt på Twitter blandt andet, og jeg havde den også på vende allerede i december måned inde på 3 point i en artikel. Pavlović er gået fra i mesterskabssæson, hvor han spillede en ikke, han var ikke en, det var ikke en nøglerolle, det var ikke en bærende spiller, men han havde en, hvad skal vi kalde det, igen for at bruge en amerikansk udtryk, special team funktion. Han var faktisk den 4. højeste scorende spiller i truppen, kom ind på, og man spillede på hans præmisser. Der må bare sige, i den seneste sæson, der er bare valgt en anden vej, og sådan er det. Hans kompetencer bliver ikke bragt til spil, og så ser han bare dum ud på en bane, fordi han har ikke de altså han har hans facetter i spil, hans styrker, det er ikke det, der er brug for nu. Så han skal bare videre, der er ikke så meget der. Og hvordan har du det som fan med det der med, hvis han ender med, at Brøndby bare lader ham gå gratis med 2 år tilbage? Jamen det, altså, det er fint, fordi markedet vurderer, altså hvis markedet havde været til, at han var penge værd, var mere værd, jamen, så havde der været stået nogen klar pengepungen. Og igen, så må man også bare være kynisk og sige, prøv at høre, hvis det her, det kan rense pladsen i truppen, og hvis det her, det kan rense den udgift, der er til lønnen, jamen, fint, så er det, der er vejen frem, og så har han også, han har haft sin rolle i mesterskabet, det. Det ser ud til, at CB har sat gang i sådan en oprydning eller en trimning af truppen i hvert fald. Giver det mening, det der er gang i Brøndby, i forhold til, at vi vil jo alle sammen nærmest gerne have nye spillere hele tiden, og transferliderligheden når nye højder, ikke? Men giver det mening, det der er gang i, så set fra dit perspektiv? I skrivende stund, jamen der har Brøndby 28 spillere listet i førsteholdstruppen, og det er mange, og jeg tænker, at får man ikke drukner både talenter og de her, hvad skal vi kalde det, bløde mellemvarespillere, så er det væsentligt, at vi får nogen ud og får ryddet op, og så får man kigget på, hvad det er, der er brug for. Og jeg er lige så frustrerende, som det er, så bliver man også nødt til at tage is i maven endnu. Fordi hvis man ser på den, altså hvis man skulle for at bruge et yndlingsudtryk af CV, hvis man skuer lang tid frem, jamen så er Brøndby faktisk relativt godt skruet sammen. Altså aktiverne er sikret, de vigtige spillere er sikret på nær en lille række, men så ser det egentlig fornuftigt ud. Og til næste år, altså inden for et år, der har vi 8 spillere med kontraktudløb, hvoraf at det handler om for dem at finde en afklaring på de væsentligste af de 8 spillere, og det er halvdelen af dem cirka, i forhold til min optik.
Og der er det vigtigt at finde en afklaring på dem, før man måske begynder at komme ud og skal til at skrue noget langsigtet ind og binde spillere på kontrakter på 3, 4, 5 år. Okay, så vi skal bevare isen i maven lige nu. Det synes jeg ikke. Dermed ikke sagt, at jeg ikke, at jeg er på den, jeg står på den den fløj, hvor man siger, at der er ikke behov for forstærkninger, fordi det er der, hvis man vil mere. For nuværende, jamen, der er to klubber, som skiller sig markant ud, og sådan er det bare. Det er FCK skråstreg FCM, og det er sådan det er, og det er ikke nogen overraskelse. Brøndbys position lige nu er den er nok dykket en lille smule til, at vi er en stærk contender til at være best of the rest. Og også burde statistisk set være nummer 3 i, lad os sige, 3 ud af 5 sæsoner, så er der de sæsoner, der er gang mellem glipper. Det er, hvis vi vil flytte os fra den position, at man skal til at lægge på, og det er jo en kliché at sige, men det er jo der, hvor man skal ind og lægge på i toppen, fordi jeg synes, det ser fornuftigt ud med talenter, jeg synes, det ser fornuftigt ud med de etablerede spillere, og for nuværende, hvis der skal hentes noget ind, jeg gider ikke en jamen for nu at bruge igen et klassisk udtryk, en leverpostejsmad. Hvis der skal lægges på noget nu, så skal det være nogen, som går ind i toppen, og der skal vi håbe på, realistisk set er min fornemmelse, at vi skal håbe på en Riveros case. Altså vi skal samle en op, hvor man siger, at man kan forløse det, fordi nu, hvis man sidder og kigger på priserne på transfers, så er der ikke stor forskel i, om du giver en halv, en hel, eller halvanden, eller 2 millioner euro for en spiller. Du skal gå op og give, jamen, Anders Dreyer penge, eller penge i den kaliber, som Brøndby kan lige nu, hvis du skal hente nogen, hvor man siger, det var fra data i noget, der fungerer. Så derfor tror jeg også på, at man skal have lidt is i maven. Ikke for at falde i gryden med CV's klassik om de bedste handler sidst i vinduet, men jeg tror bare, at hvis vi skal have noget som en Riveros, så tror jeg på, at man skal være klar til at gribe mulighederne, når den opstår, fordi det er den case, vi skal sigte efter. Eller også skal vi håbe på, at Daniel Vaz-casen endelig bliver til virkelighed, fordi ja. Hvad tænker du om, at han møder op til en træningskamp ude i Brøndby? Han ved jo godt, hvad han gør, når han møder op derude, ikke? Altså, det minder mig om, da jeg mødte min kone i sin tid, at altså, da hun mødte, tilfældigvis, at vi begyndte at rende ind i hinanden alle steder, ikke? Så ved man godt, at man ligesom indleder en lille fløjt, ikke? Og man vil rigtig gerne kysse, og så lige hvem, der tager det første skridt, og jeg håber på, at man får realiseret det. Altså, det er jo vanvittigt en fløjt, som Vaz han kører, og det er jo et eller andet sted et spørgsmål om at finde rytmen. Jeg håber på det. Ja, og her har vi vel også at gøre med, at Vaz han har måske ikke vist mere. Jeg tager det i hvert fald som et tegn på, at han har vist, at han gerne vil danse. Men der er jo også en klub i det her, som for et halvt år siden betalte rigtig mange penge. I hvert fald i Brøndby målstok for Daniel Vaz, som sikkert gerne vil have kompenseret noget, hvis de skal slippe ham. Og det er nok der, at Brøndby og Atletico måske danser lige i øjeblikket. Ja, altså, hvis der er noget dans, altså. Fordi man skal også være, fuldstændig set glasklart, at Vaz er jo en envejs økonomisk transaktion. Du får 0 ind igen for ham. Skal man inddrive noget på ham igen, så er det sportslig succes. Og den er jo alt andet lige mere usikker, end hvis du har en spiller, du kan sælge for nogle penge. Så der skal være fornuftigt det her også, og Brøndby skal ikke begynde at give et ublu som penge ind. Det er vi ikke endnu, i hvert fald så længe, at der ikke er en investor indover. Men det vil netop sådan en her type spiller, handel, som man kan sige, vil kunne lægge på det, vi har i øjeblikket, hvis du siger, at sådan grundniveauet er ok, og man så gerne vil prøve at toppe det med nogle lækre kirsebær. Ja. Lige præcis. Altså det er ligesom om du har lavet, kagen, du har lavet fyldet, du har altså lavet hele formen. Nu skal den pyntes med glasur, og det er glasuren, vi skal have på nu. Der er lidt for lidt glasur i Brøndby og lidt for meget digestive kiks i bund. Så vi drømmer stadig om Daniel Vaz. Det gør vi. Jamen ja, fordi det er ham der er der lige nu. Altså havde han ikke været tilgængelig, havde han været 5 år yngre, havde han været i en anden klub, han tror, at han indstillet karrieren, så havde det ikke været ham, men det havde stadig ikke været i den kategori, og det havde stadig ikke været til den rolle, umiddelbart på midtbanen. Altså det er jo meget lige til, synes jeg egentlig, hvad der mangler i truppen lige nu. Ja. Daniel Vaz flytter. Jeg håber, at CB han flytter tilbage, og at,
alle tre parter, der skal jo tre til tango, var det ikke sådan, Troels Bæk engang sagde, bliver enige, og at Vaz kan komme til Brøndby. Hold kæft, det ville være fedt, mand. Så efter den her kæmpe lange saga. Ja, det må man sige. Kasper, var der andet på programmet i den her uge? Nu har vi talt meget om... Nej, ikke andet end hvis vi skal runde en udgående med hjem, så håber jeg også på, at man kan lande en god aftale til Andreas Pynt et eller andet sted, altså en permanent aftale ud af klubben. Og det synes jeg, han fortjener, fordi jeg synes også omvendt, han er en spiller, som du har aldrig hørt om ytre noget negativt. Han har arbejdet stenhårdt, der har ikke været nogen sure miner, og han har spillet minutterne, og altså, der må man også bare kende og sige, det er en sinkase også at sige, han fortjener også et godt, solidt sted videre i karrieren at finde. Så der var rigtig meget fokus på afgangen i den her uges vinduesviskeren. Jeg håber, at vi næste uge kan tale lidt mere også om noget, der skal ind, men det kommer nok også lidt an på, hvor hurtigt CV han får sat den her svingdør i gang, så der rent faktisk bliver nogle pladser inde i omklædningsrummet. Ja. Tak, Kasper, fordi du var med som sædvanlig. Det var slet. God træningskamp dernede i Rostock. Jo, tak. Glæder vi os til. Tak til vores partner her på Vinduesfiskeren, som er Magdal Glas og Byg og Format Biograf. Kasper, vi er tilbage igen i næste uge. Måske med en gæst, det vil tiden vise. Men vi er i hvert fald tilbage og taler mere. Transfervindue i Brøndby, og nu skruer de også op på musikken her på caféen, som om de prøver at presse mig ud. Så, jeg smutter. Måske har de fundet ud af, at jeg holder med Brøndby. Så hørte jeg lige, at der er solgt 11-12.000 billetter til den træningskamp i morgen. 12.000? Altså, det er ret fornuftigt. Så nu vil jeg hoppe tilbage på hotellet, og så ses bare i næste uge. Giv mig lidt til fantasy. Giv mig lidt til fantasy, lidt jeg kan kigge.